Tænk deg sånn til de fleste mennesker ude i hovedet hver fredag. Hvis I går, så prøv at forestille jer for eksempel, ja, lad os nu tage et eksempel, for eksempel den danske statsminister hver fredag. Thank you.
Okay, you got the energy, you want me a little crazy.
Hun går under og spørger, hvad du laver. Du håber til en, at du
fandme ikke vil ind i deres besværende sengetøj. Hun begynder at hyle igen. Siger hun er ulykkelig. Og hvis det kan hjælpe noget, så skete det altså inde på den nye lædersofa. Livet skal jeg gå videre. Men det er ikke meget, du har siddet i den sofa siden. Du kender det godt, han. Der er masser af støj på. Nå, så er det sgu ikke her igen. Ja, tak. Jeg skulle egentlig have sunget en version af homoseksuelle blisse, som Overkart har skrevet ud fra egne erfaringer. Men jeg har fundet et brev over i Garderobe, jeg synes, jeg bliver nødt til at læse op først. Det er til Kaj, og hvem er til, det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror ikke, det er til mig. Det er fra Gurli. Kære Kaj, det går ikke mere med os to. Jeg kan ikke mere leve med, at du i de sidste 7 år har kaldt mig en halvfed gammel sol. Og jeg er træt af at høre på, at mine bryster er så stappe, at du skal tage sikkerhedsstøvler på, før du løsner din behov. Ved du, hvad Hannes mand, han siger? Han siger, at det er skønt at kunne have 2 kirsebær i munden på en gang. Du siger, at mit hår er så fedt, at man skulle tro, at jeg fraserede mig med en fæskesteg. Og du siger, at min røv klamper mod lårene, når jeg ikke har bukser på. Du kender ikke til poesi, Kaj, det gør du ikke. Hannes mand, han siger, bliver der mere af dig, bliver der mere til mig. Og han giver det en blomster, Kaj. Hvad har du måske givet mig? Svar, Kaj. Hermes, Kaj. Nat og Lissiskoneret skulle jeg også have. Og hvor tit har jeg måtte høre på, at det at være sammen med mig er som at parkere et løbehjul i en flyhangar.